Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag, der overtager jeg faktisk min lillebrors første video. Han har besluttet sig for at lave YouTube, og jeg vil selvfølgelig bakke op og støtte ham om det. Og jeg håber, I kan lide hans video, og I må gerne smide like, hvis I kan lide videoen, den her. Vil I fortælle lidt om dig selv? Altså, jeg har tænkt mig, jeg hedder Mikkel, og jeg har tænkt mig at sådan spille Minecraft og lave nogle videoer med det. Og så er jeg 9 år. Og ja, det er okay. Den serie, min lillebror han vil begynde på Minecraft, det er Survival. Han vil starte helt forfra ind på single player, og så vil han lave en survival. Og jeg håber, I gider at se med i hans video. Så husk at abonnere, like og kommentere. Og så ses vi bare i den næste video.